Ja, jeg skal tale om hypnose og trancetilstande. Og det, der er, skal man sige, karakteristisk ved hypnose, det er, at det er et yderst komplekst, det er måske et neurologisk fænomen, det er i hvert fald et socialpsykologisk fænomen. Det, der er sådan udfordringen ved hypnose, sådan rent videnskabeligt, det er, at det er et fænomen, der er omgivet af mystik og myter og overtro. Og noget af den mystik stammer blandt andet fra, at hypnose er meget populært som underholdningsfænomen. Man ser scenehypnose, og de fleste har formodentlig set McKenna eller andre lave et hypnoseshow på tv. Men noget af det, som tilsyneladende sådan gør hypnose så interessant og så mystisk, er, at det tilsyneladende er forbundet med sådan en ophævelse af den frie vilje. At hypnose bliver set som et magtfænomen, at nogen ved hjælp af deres kommunikation kan påvirke andre til at gøre noget, som tilsyneladende ikke ligger inden for, hvad de selv vil. Og en af de ting, der satte det i gang, var blandt andet en film fra 50'erne, som hed Den Manchuriske Kandidat, hvor en amerikansk soldat, der havde været til fangetagen i Nordkorea, var blevet, skal man sige, torteret af kineserne og i hypnose var blevet instrueret i at myrde den amerikanske præsident, uden at han selv vidste. Ikke desto mindre så står det op imod, at hypnose er en anerkendt psykologisk behandlingsteknik, tilsyneladende meget effektiv, og allerede i 1958 så blev det altså anerkendt som behandlingsteknik af den amerikanske lægeforening. Men hvis vi går lidt historisk til værks, lidt tilbage, så kan man sige, at hypnose er beslægtet med en række fænomener, som man ser langt tilbage i historien, lige så længe man har skriftlige kilder i hvert fald. Og hvis man går tilbage til den græske antik, jamen, så havde man blandt andet en helbredelseskult, Æskulapskulten, hvor man praktiserede forskellige former for tempelsøvn, hvor man ved hjælp af musik og forskellige ord og vers kunne bringe folk i en sådan søvnlignende tilstand, som eftersigende skulle være helbredende. Hvis vi også retter blikket mod mere traditionelle kulturer, for eksempel sådan shamanistiske kulturer, hvor man har en shaman, som er, skal man sige, den centrale person i forbindelse med blandt andet helbredelse, jamen så vil man se, at der optræder ofte trancefænomener. Der er det ikke nødvendigvis kun, skal man sige, den syge, som går i trance, men det gør shamanen selv. Og i trancen antager man, at der foregår, skal man sige, helbredelsen. Hypnose i moderne forstand finder vi hos en person, som er Anton Mesmer, som var læge og som praktiserede i Paris. Og han var overbevist om, at han selv havde nogle magnetiske kræfter eller magnetiske evner. Og magnetisme var meget populært på det tidspunkt. Man havde sådan lige opdaget det videnskabeligt. Men han kunne ved hjælp af magnetiske strygninger, kunne han bringe folk i en tilstand, hvor de ligesom blev helbredt for en række af de forskellige symptomer, som de havde. Det vakte en del misundelse blandt andre kollegaer i Paris, og man fik nedsat nok det, der må være den første, skal man sige, sådan ekspertkommission i historien, som blandt andet havde Benjamin Franklin, med rømte amerikaner, som formand. Og de gennemførte en række kontrollerede eksperimenter, hvor de derefter kom til den konklusion, at det der med magnetisme, det var der ikke meget belæg for. De effekter, som man så hos folk, der var blevet behandlet med hypnose og havde, skal man sige, overvundet deres symptomer, at det skyldtes nok overvejende deres forestillingsevne. I 1800-tallet så fortsatte hypnose som fænomen, men man så det ikke længere som et spørgsmål om sådan egentlig fysiske kræfter eller magnetisme, men at man i højere grad betragtede det som et psykologisk og måske ovenikøbet normalt fænomen. Og der er forskellige navne, blandt andet en englænder James Braid, som arbejdede med hypnose, franskmanden Bernheim, men også i Danmark. Den danske psykologis fader, Alfred Lehmann, var meget interesseret i hypnose og forskede faktisk i hypnose og betragtede hypnose som et normalt fænomen. I 1800-tallet ser man så den moderne hypnoseforskning, specielt efter 2. verdenskrig, hvor man for alvor prøver at finde ud af, jamen, hvad er hypnose egentlig som fænomen. Vi må sige, at vi skal skelne mellem på den ene side hypnose og trance. Og hvis vi skal definere hypnose og trance, så kan vi sige, at trancetilstande,
det er en række psykologiske og adfærdsmæssige fænomener, som først og fremmest involverer nogle ændringer i vores opmærksomhed og vores koncentration. Og så kan man sige, at der er mange forskellige påvirkninger, som kan fremme denne trancetilstand. Og der er hypnose altså kun en af disse påvirkninger. Man kan også se det i religiøse ceremonier rundt omkring i verden. Men der er også noget, der tyder på, at hvis man kommer ud for nogle alvorlige, traumatiske begivenheder, jamen så kan det påvirke vores bevidsthed, så man kan komme i en sådan midlertidig trancetilstand. I det hele taget, hvis man er meget sådan involveret i noget, hvis man ser et teaterstykke eller en film, så vil man være i en tilstand, som man alt andet lige kan kalde en trancelignende tilstand. Hvis vi skal forske hypnose, så er det vigtigt, at vi ligesom får skilt tingene ad. Og der kan man sige, at på den ene side kan vi definere hypnose som en bestemt kommunikativ procedure. Det vil sige, at det er nogle bestemte måder, en hypnotisør taler på, som har til hensigt at ændre, skal man sige, vores bevidsthed, fokusere vores koncentration og bringe vores opmærksomhed væk fra noget af det, som er ude omkring, hen imod det, som hypnotisøren gerne vil have, at vi skal koncentrere os om. På den anden side, så er det jo også en relation. For at der overhovedet skal opstå en hypnotisk trance, så skal der være en relation mellem hypnotisør og en hypnotiseret. Og den hypnotiserede skal i en eller anden grad acceptere at være hypnotiseret. Og hypnotisøren skal se sig selv og beskrive det, man gør som hypnose, for at det egentlig kan beskrives som hypnose. Omvendt kan man så også sige, at jamen, for at det skal være hypnose, så skal der være tale om en særlig psykologisk eller psykisk tilstand som en konsekvens af denne procedure. Der skal ske noget med vores bevidsthed. Den skal forandres på nogle kvalitative måder. Og hvordan skal man så vurdere, om folk er hypnose? Jamen, det har man generelt gjort ved at vurdere den hypnotiseredes adfærd, hvor der er en række træk, som man kan sige, er karakteristiske ved hypnose. Den hypnotiserede vil ofte opleve tilstanden som en slags søvnlignende, meget afslappet tilstand, hvor man er mere påvirkelig, mere suggestibel. Og så er det så også vist sig, at når man har gået det efter i sømmen og har forsket i det, at vi er faktisk meget forskellige. Nogle mennesker er klart mere hypnotiserbare end andre. Nogle mennesker er næsten ikke hypnotiserbare, mens andre er meget hypnotiserbare, det vil sige meget påvirkelige i hypnose. Hvis vi går til en af sådan, den moderne hypnoses fædre, Ernest Hilgard, den amerikanske psykolog, jamen, så talte han om, at jamen, hypnose er virkelig ikke en ting, et enkelt fænomen, men vi kan tale om det hypnotiske domæne, som dels handler om, at for at det skal være hypnose, så skal der være sket nogle ændringer i vores bevidsthed. Der skal være sket nogle ændringer i vores perception. Der skal ske ændringer i vores opmærksomhed. Og der er en række andre karakteristika ved vores bevidsthed, som er forandret under hypnose. På den anden side er det så også en social relation, og den sociale relation er præget af, skal man sige, dels den hypnotiske rolle, som jeg nævnte, som man bliver nødt til at tage på sig som hypnotiseret. Og det er først og fremmest en kommunikativ relation. Og det, der også skal være til stede, er, at der skal være en god rapport, der skal være en relation, hvor begge parter har en meget, skal man sige, tæt relation, hvor de begge accepterer den relation, de har. Meget ofte er det jo så i forbindelse med terapi en terapeutisk relation. Omvendt så er der også en række responser, som man kan se. Det vil sige, at man er mere suggestibel. Vores motivation ændres i hypnose. Vi bliver mere fokuseret, vi bliver mere motiveret og mere påvirkelige. Og vores forventninger kan også ændres. Og det, der er karakteristisk, er, at en række, skal man sige, at mange, der er i hypnose, de oplever, at nogle af de ting, der sker, det sker uden for deres bevidsthed. Endelig så er der forskning, der tyder på, at der faktisk, at det ikke blot er et oplevet fænomen, men der faktisk sker nogle ændringer også i vores fysiologi, der sker nogle ændringer i vores hjerne. Der er en række hjerneforskningsprojekter, som har kunnet påvise, at mennesker, der er højt hypnotiserbare i hypnose, jamen der sker nogle forandringer i folks hjerne, som er anderledes, end hvis man ser på lavt hypnotiserbare, som er anderledes end i vores normale vågne tilstand. En af de ting, man har kigget meget på, det er, jamen, hvad sker der egentlig med vores smerteopfattelse? Der ser det ud til, at man ved hjælp af hypnose faktisk kan påvirke hjernens
opfattelse af smerte. Det skal jeg sige noget mere om om et øjeblik. Man ved også efterhånden en del om, jamen, hvis man skal fremme en hypnotisk trance, jamen, så er der nogle særlige kommunikative teknikker, som ser ud til at være særlig effektive. Det handler om at etablere rapport, altså en god relation. Det handler om at fremme motivationen hos den hypnotiserede. Og så at ændre vedkommendes opmærksomhed. Noget af det, man ofte ser også i hypnose, det er, at hypnotisøren gentager de samme suggestioner igen og igen med små variationer. Og denne gentagelse ser ud til at fremme den fokus, den koncentration. Der sker også, altså en af de teknikker, man også bruger meget i hypnose, er, at man prøver at forvirre vores normale, skal man sige, tankesæt, vores normale rationelle tænkning. Men man bruger også i høj grad metaforer og billeder, og de ser ud til at have en trancefremmende effekt. Så der er mange forskellige måder, man kan fremme hypnose på, og alle sammen en række sådan kommunikative teknikker. Hvis vi lige går et skridt tilbage og siger, jamen, det der med hypnose, er det nu også i virkeligheden et reelt fænomen? Og der var der i adskillige år inden for hypnoseforskningen to positioner. Den ene position, som primært var repræsenteret ved Ernest Hilgard, som jeg nævnte før, jamen, det var at betragte hypnose som en reelt forandret bevidsthedstilstand, som er anderledes end vores normale vågne tilstand, kvalitativt anderledes. Omvendt så var der en række forskere, der sagde, jamen den tror vi ikke på. Vi mener faktisk slet ikke, at hypnose findes. I virkeligheden er hypnose blot en social relation, en social rolle. Så det, som hypnotiseret egentlig gør, det er, at de faktisk overtager en rolle og spiller en rolle ud fra, hvad de forestiller sig, at hypnose egentlig er. Og sådan, den diskussion, den var dominerende igennem næsten 20 år, hvor forskere fra de forskellige positioner forsøgte at, skal man sige, at bekræfte henholdsvis den ene position og den anden position. Forskningsresultaterne peger så på, at hvis man kigger på den samlede forskning, så vil jeg mene, at man kan konkludere, at hypnose faktisk er en reel tilstand. Det er ikke blot en rolle. Det er også en rolle. Så begge positioner har forsvist haft ret. Men det er også et reelt psykologisk fænomen. Og grundene til, at man kan sige det, det er blandt andet, at hvis man måler personers hypnotiserbarhed, så ser det ud til at være nogle meget stabile træk hos personer. Man har for eksempel målt hypnose eller hypnotiserbarhed med 25 års mellemrum hos de samme personer, og ser, at det er faktisk meget stabilt træk. De personer, der var meget hypnotiserbare for 25 år siden, og stadigvæk meget hypnotiserbare. Dem, der var ikke hypnotiserbare, de var stadigvæk ikke hypnotiserbare 25 år efter. Så det er et stabilt personlighedstræk. Måske er der ovenikøbet nogle arvelige skal man sige, træk, som påvirker vores hypnotiserbarhed. Og det, der er interessant, er, at hvis man går ind og undersøger henholdsvis de højt og de lavt hypnotiserbare, så er der nogle tydelige forskelle, som bekræfter, at jamen, hypnose er et fænomen, som ikke blot er noget, som handler om vores forestillinger, som ikke kun handler om, at det er en rolle, vi påtager os. For eksempel ser det ud til, at højt hypnotiserbare er langt bedre til at påvirke smerte. Det er ikke bare deres smerteoplevelse, altså det, de siger omkring deres smerteoplevelse, men det er også en række mere objektive smertemål, som jeg skal vise nogle eksempler på om et øjeblik. Generelt har de også en højere evne end lavt hypnotiserbare til at påvirke andre fysiologiske fænomener. Det kan være puls, det kan være blodtryk, det kan også være sådan noget som vores immunforsvar. Der er forskellige undersøgelser, der peger på, at vores immunologiske processer, dem kan vi påvirke af psykologisk vej, og der ser de højt hypnotiserbare, de ser altså særligt ud til at være i stand til det. Og så er der den mest, skal man sige, spændende område her, så hvor man i kraft af de nye scanningsteknikker, man kan bruge MR-scanning eller PET-scanning, altså hvor man kan scanne hjerneaktivitet, og der har man altså bekræftet, at hjerneaktiviteten hos højt hypnotiserbare, den adskiller sig altså fra hjerneaktiviteten hos lavt hypnotiserbare. Her er et eksempel fra et af vores egne forskningsprojekter, hvor vi i hypnose har påført smerte
hos forsøgspersoner, og så har vi i hypnose bedt dem om at opleve forskellige ting. Vi har både undersøgt smerteopfattelsen i neutral hypnose. Vi har også givet dem instruktioner om at spænde af og slappe af. Vi har bedt dem om at forestille sig, at de ikke var inde i deres egen krop, men at de ligesom svævede ud af deres egen krop og kunne se deres egen krop et helt andet sted i rummet. Og endelig så har vi givet dem hypnotiske suggestioner om at opleve deres arm, som fik forført smerte, om at opleve armen som bedøvet, som snorende, sovende og bedøvet. Og her har vi så resultaterne, der viser, at netop at de højt hypnotiserbare, det er de røde søjler, jamen specielt i den fokuserede analgesi, altså hvor de forestiller sig armen som bedøvet, sovende, jamen der oplever de meget mindre smerte, end de lavt hypnotiserbare. Så der er altså en tydelig effekt på den oplevede smerte af hypnose, specielt hos de højt hypnotiserbare. Men ikke kun deres oplevelse, som sagt også deres hjernens opfattelse af smerte. De her figurer, det er nogle grafer, der viser det, man kalder smerteevokerede hjernepotentialer. Det er hjerneaktivitet, det måler man ved hjælp af EEG eller elektroencefalografi, det vil sige, man måler hjerneaktiviteten, den elektriske aktivitet. Og hvis man påfører en smerte, for eksempel ved hjælp af en laser, påvirkning, som gør ondt, jamen så kan man få sådan nogle udsving i hjernen, som man kan måle størrelsen af. Og her kan vi så se, at det er så før hypnose, det er den første herude, og der er der sådan et vist udsving, som svarer til, skal man sige, den smertepåvirkning, som hjernen opfatter. Så beder vi så forsøgspersonen om at forestille sig, at hånden eller armen er meget følsom, og så bliver, skal man sige, signalet, der kommer op til hjernen, det bliver kraftigere. Og så beder vi så personen om at opleve armen som bedøvet, og så kan vi se, at signalet forsvinder ikke fuldstændigt, men det bliver meget mindre. Og hvis man spørger personen, jamen, oplevede du smerte, så siger personen, nej, jeg kunne næsten ikke mærke noget. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kunne mærke, at det gjorde ondt. Så det bekræfter, at det er altså ikke kun noget, folk siger. Der sker faktisk også nogle fysiologiske ændringer. Vi har også kigget på forskellige immunologiske processer. En af de processer, vi har kigget på, det har været processer i huden. Der kan man sprøjte noget tuberkulin, altså noget proteiner fra tuberkulosebakterier ind i huden, så vil der i løbet af nogle dage komme en inflammatorisk reaktion, som skyldes, at de hvide blodlegemer, de bliver så tiltrukket af disse proteiner, og så danner der sig sådan en rødmen og en hævelse. Der har vi i hypnosebet, der har vi givet dem sådan en tuberkulin, en sprøjtning i begge arme, og så har vi bedt dem om at hæmme reaktionen i den ene arm og øge reaktionen i den anden arm. Vi har bedt dem om at forestille sig, at i den ene arm var det sådan køligt, og der var ingen aktivitet. Men i den anden arm, der var det varmt, og de hvide blodlegemer strømmede ud i huden, og det gjorde ondt, og det kløede, og det blev varmt. Og her kan vi så se resultaterne, at når de blev bedt om at forestille sig, at armen var mere reageret kraftigere på tuberkulinet, jamen så fik de en kraftigere reaktion sammenlignet med den anden arm, hvor de blev bedt om at hæmme reaktionen. Så har vi selvfølgelig også en kontrolgruppe, som vi har givet injektioner i begge arme, men hvor de ingen hypnotiske suggestioner har fået. Og der kan man se, at der er kurven helt flade, der er ingen forskel mellem armene. Og endelig så er der altså forskellige undersøgelser, der viser nemlig, at hjerneaktivitet er meget forskellig hos højt og lavt hypnotiserbare. Her er et udenlandsk forsøg, hvor man har bedt folk i hypnose om at forestille sig, at deres arm er lammet, sådan at de ikke kan løfte den. Og der er der både, skal man sige, først så måler man i den ikke hypnotiserede tilstand, hvor de simpelthen bliver bedt om at løfte den ene arm og så den anden arm, og så kan man altså måle aktivitet i hjernen, svarende til de centre, som handler om at kunne bevæge forskellige dele af kroppen. Så bliver de bedt om at lade som om, at de ikke kan løfte armen. Men de er ikke i hypnose. Det er de grønne pletter her, de svarer til, at de aktiverer bestemte centre. Men så bliver de instrueret i, at deres arm ikke kan løfte sig. Og så skal de prøve. Og så er det nogle helt andre områder i hjernen, der bliver aktiveret. Det viser altså, at der er klar forskel på hypnose og den vågne tilstand. Og igen, så er det altså hos de højt hypnotiserbare, man ser det her, ikke hos de lavt hypnotiserbare.
endelig kan man så sige, at der er rigtig mange undersøgelser efterhånden, der peger på, at hypnose er en effektiv behandling. Og det er lidt svingende med dokumentationen, men generelt kan man sige, at hypnose er særdeles effektivt over for angst, fobier. Det er særligt effektivt over for sådan nogle akutte smerter. Det er knap så god dokumentation for de mere kroniske, længerevarende smerter. Og der er en lovende dokumentation for immunologiske lidelser. Det er knap så effektivt faktisk over for rygestop, som man tror. Der er noget, der kunne tyde på, at det kunne være effektivt som supplement til anden psykoterapi. Men igen, der mangler vi altså tilstrækkelig forskning til at sige, at det er en god og effektiv teknik. Men det ser lovende ud. Så samlet må vi sige, at hypnose er et normalt forekommende, men komplekst neuropsykologisk, socialpsykologisk fænomen. Det hænger sammen med vores opmærksomhed, hvordan vores hjerne fungerer. Og det er helt klart, at det, der bekræfter det, det er, at højt hypnotiserbare, de adskiller sig på rigtig mange måder fra lavt hypnotiserbare personer, specielt med hensyn til, hvordan deres hjerne fungerer under hypnose. Det er en lovende behandlingsteknik, men netop fordi det er så lovende behandlingsteknik, så er der meget, der kunne tale for, at man i højere grad skulle regulere det her af forskellige etiske grunde, og at man måske ovenikøbet skulle overveje, om man skulle tillade underholdning med hypnose.